Guys alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video spiller vi endnu en gang inde på GGPP. Så vi skal ud og flække nogle personer. Hvor mange penge har du? Kan du lige se her? Har vi ikke nogen? Netterstars, vi har stykker. For helvede, men de hacker alle sammen. Bare i koses og alt muligt. Hele tiden. Sådan der. Kan vi købe en pot? Det kan vi ikke. Hvor meget mange? Grip. Hvor mange har du ikke bare lidt? Nej. Nå, vi har ikke råd til nogen pot. Det var fandme ærgerligt. Okay. Jeg tror man kunne noget på dem. Det kunne man ikke. Skal lige se video settingen. Sådan der. Klar. Øj, fuck, der var en der pottede på mig der. Shit. Shit, det var dig. Er du klar? Ja. Jeg har lige lyst til at dræbe dig. Jeg skal lige have Netterstars mere. Jamen, det er fint for mig, så tjener jeg bare lidt mere. Fuck. Fuck. Nej. Ikke dø. Vi skal dræbe ham der. Okay, vi løber. Løb. Fuck, så er han der. Ej. Fuck. Ej, vi tager bare ham der. Så meget nemmere. Bare dræbe nogle Iron Guys her. Og lad os prøve ikke at dø. Jeg kan sgu da ikke ramme. Okay, vi skal nok bare forsvinde derinde, vi dør. Wow, at jeg dør til Iron Guys nu. Jeg har ikke flere golden apples. Ja, rip, og der står 2 der. Så undskyld hvis jeg er lidt stille i den her video, men jeg prøver lige at koncentrere mig her om ikke at dø. Shit. Nå okay, jeg tror sgu da de havde den fjernet, fuck det. Fuck. Okay. Og hvis I ikke kan høre tævedyret så godt, så er det fordi han er hjemme ved mig, så der er nok ikke sådan en god lyd her. What? Nej. Sådan der, jeg fik min Netterstars.
Nej. Det er altid nede, når man fanger hernede. Så hvis vi lige kan løbe op her. Venter lige. Venter vi lige her. Vi skal fandme ikke. Men det kan være, at det her bliver en lidt lang video, så jeg tror bare, at det her bliver sådan noget med bare musik i baggrunden. Og så må vi lige se, hvad der sker. Jeg tror ikke, at de går efter mig. Men hvis de gør, så er jeg færdig. Fuck, man, de der Iron Guys, de jagter mig sgu da. Ja, det gjorde jeg. Jeg glemte sgu lige at holde øje med mit liv og ribe mig. Ja, Jens. Okay. Vi tager noget andet gear. Yes, sådan der. Nu kan vi endelig komme fejl. What the fuck? Kigger lige her, jeg håber. Lige pludselig har jeg 536. Ja, du gav mig 3 kroner, men det... Har du? Det står der bare ikke. Gør det? Nej. Ja, men vi kan i hvert fald få en pot, så det er fint. Nej, der er blevet taget.